er galt med lortet? Man bliver kraftigt, man er fuldstændig hjernelam af det her pis. Ja, for mig løs det der pisse ligeglad, så det står op og ligger ned. Skrev du den kode forkert, eller hvad? Jeg ved det sgu ikke. Fanden er godt nok en knaller. Se for helvede her, for det skrev ned, og så skriver jeg rigtigt. Ja, det er noget galt med den lortecomputer, du har. Jeg ved egentlig godt, hvad der er galt. Hvad er galt? Det er fordi Calvins computer var på. Men det kabel, jeg garanterer for, der var noget virus, der er gået op i routeren og split den her. Du skal fandme ikke under. Så prøv lige at fjerne det der tekst, så folk ikke kan se. Okay. Jamen hvad helvede er galt med den piscomputer? Prøv lige at lukke den ned, og så starte den igen. Forbandet pis. Ja, men jeg har sgu da aldrig kendt magen til lort. Hvad satan? Det er sådan noget, de kan fandme da drive ind fuldstændig til uendeligt, sådan noget gammel lort. Okay. Kæft, mand. Det er bare med grine den derfra. Det er fandme det der afsnit. Pis. Nej, det. Og du fik skrevet en sådan rigtigt. Det tror jeg, nu vil du prøve 3 gange, så det må da snart det være at være right. Du skal ikke regne med. Nej, det gør det heller ikke. Jeg er fandme sådan en skide. Du løber selvfølgelig snart nødt til om på det her. Jeg har sgu da aldrig kendt med hende. Jeg var ikke længe for det, men jeg tror det igen. Vi er højt her. Jeg var ikke længe, hvor vi kan koble netkablerne. Det er mand. Hvad er det? Hvad skete der så? Det er sgu da som om, der er gået noget, der er gået koldt i den pis-computer her. En mega BS. Hvad fanden er det for noget? Og forsvandt der også. Jamen, hvad fanden? Prøv at se der, der er ingen forbindelse. Hvad helvede er galt hernede? Er du sikker på, at vi skrev det rigtigt? Vi kan prøve igen. Gør du? Skal jeg skrive sådan her gang? Ja, nu må du nok ældre.
Det kan fandme ikke passe. Nej, skriv B, så sidder jeg og tjekker. B1 B1 E27 27 C6 C ja. Og så C ja, så mange til de 6 til. C2 ja 6 C6 C 598 598 D D 716 16 ja 10 D11 089 089 EB. Der står så BD 276 C6 C 598 D 71 61 0 D 11 089 EB. Jamen, hvad satan? Den er kraftedeme, der er hjernelam. Jeg prøver lige at høre, hvad fanden der er sket herinde.